kæft, hvor er det grimt, mand. En stor, fede ko. Hvad fanden laver du, mand? Skyder du mine køer? Det må du undskylde, jeg vidste ikke, det var din, det der. Hvad skød nogen med? Do you speak English? Do you have meat room? Meat room. Yeah, holding meat. You want to hold meat? Yes, we would like to have a meat room with a towel. Amdi Wachowski er hundeekspert. Amdi er desuden i telepatisk kontakt med dyr og forstår, hvad de siger. I dag får Amdi besøg af Birte Palle og hunden Ramos. Ramos har lige fortalt mig, at du hedder Birte Palle. Nej. Altså, vores problem er jo, at Ramos virker usandsynligt dvask. Simpelthen så dvask, ikke? Og som ejer, så er man jo ganske bekymret for, at det er en selv, der er problemet, ikke sandt? Det man skal gøre, det er, at man skal give Ramos en klar og kort kommando. Det kan for eksempel være Ramos, rejs dig op. Ramos, rejs dig op. Det gør han ikke. Så er det så, at man bruger kommandoen. Puha, puha. Ramos, rejs dig op. Nej. Så prøv du en gang at sige det. Skal jeg? Ja. Puha. Puha.